har glædet os, og der står en helt masse skønne danser inden her bag ved mig, og to mænd. Konge og en prins. Og vi glæder os til at komme til at optræde på jer, og vi ses også rose. Vi synes selv, at det er blevet en fin øje. Tak for jeres bøn, og velkommen alle sammen, og god fornøjelse. Beklager. Første gang i 60 år, vi har lige teknisk ud, at tæppet sidder fast. Så vil vi lige præsentere jer for næste forskning. Så mange, der er kommet i teateret. Nej, ja, der allerede var. Ja, nu er vi igen tilbage på Viborg Teater. Ja, ja. Og ved I hvad? El Østbæk, hun har jo lært om igen. Oh. Og ved I hvad, hvor mange år det er? Igen? Det er 80 år. 80 år? Hey, unge mand, kan du ikke lige hjælpe mig op med det her køretøj? Hvad skal du bagefter? Det kan være, du må hjælpe mig lidt også. Nej, ja. Unge, stærke mand. Så er vi her igen. Jamen da, jamen da. Og de siger ungdommen nu til dig. De er så sløv. Jamen, ved du hvad? Jeg tror kraftigt, at jeg klarer mig selv. Så er jeg ikke så gammel endnu. Så. Har I set en Østerby? Nej, men ved I hvad? Jeg tror simpelthen bare, hun med rullebilen, så kan det godt være, at det tager lidt længere tid. Ja, men hun er jo også blevet 106. Men ved I hvad? For 20 år siden, der så jeg, det var dengang, der var noget, der hed til Midt Vest. Ja, der så jeg hende. Og ved I hvad? Hun sagde, hun ville blive ved med at danse, da hun var 100. Jamen, det har hun jo så gjort, og ja, hun er 106. Hey, altså. Det var lidt ballet, der gør, man holder sig så godt. Og ved I hvad? Jeg ved ikke noget mere. Det er, fordi hun drikker rødvin og sover længere om morgenen. Ved I hvad? Det skal vi også tænke, ja. Men ved I hvad? Rødvin og sove længere om morgenen, det er det, der gør det. Vi skal også have varmt op nu. Fordi skankerne, de er jo så gode, som de har været lundt her, da. Christel, har du styr på båndoptageren? Jo. Ja, hun er jo vist helt ned i Grand Prix, og det er altså kun dem over 80, der må snyde lidt. Så er slipper. Ja, du slipper, gør du. Ja, men jeg synes, vi skal tage kaffepause nu. Ja, den er jeg simpelthen med på. Vi tager lige noget kaffe. Ja, jeg tror heller, jeg vil have noget vand, så vi giver noget kaffe, kan I? Jamen, ved I hvad, Per? I ser simpelthen så godt ud i dag i de kostymer. Mm. Jamen, ja. Vi går jo ikke for genbrug, kan jeg se. Ja, også genbruger hun år efter år. Det er utroligt, hun bliver ved med at gide at have os med. Ja, hun kan jo forandre ting. Ja, vi genbruger også kostymerne fra ballet til ballet. Ja, men jeg ved ikke, hvordan du har det med mine. De kryber ind i skabet. I kan jo godt se her. Det er 26 år siden, jeg har haft den her på. Der måtte lige lidt kiler i, for den kunne være der i år. Altså, jeg skal ikke fortælle, hvor brede mine kiler skulle være. Den er også 20 år gammel. Jeg tror, der er mere end kiler i den der. Da. Nå. Ja, men det bedste er, at vi faktisk er på forkant med trinene jo. Ja, de nye, de synes jo faktisk, vi er ret gode til at huske trinene. Men det er bare fordi, vi har danset det så mange gange, så det ligger på ryggraden. Ja, den er godt nok. Ja. Jeg ved hvad, Christa? Jeg har faktisk noget, jeg lige vil snakke med dig om. Ja. Vil være, jeg synes altid, hende er Henriette der, ikke? Jo. Jeg synes, det er lidt snydt, at det er hende, der er så fiden, og er Tone Rose i år. Ved du hvad? Vi får aldrig lov. Nej. Hvorfor gør vi ikke det?
altså, vi kan jo kun bruges til de onde roller, jo, ja, ikke? Ja, der vil jeg se, så hun er heller ikke. Ja, okay, det er jo men sylfiderollerne, det har vi bare fået lov til. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke må spille sylfider. Ved I hvad, det forstår jeg godt. Og nu synes jeg, vi skulle til at komme i gang med den opvarmning. Ja. Fordi vi skal snart i gang med den Tonne Rose. Ja. Det går ikke at sige så godt. Jeg synes, vi skal tage en med noget gang i. Åh, så skidt. Hvad siger I? Åh, så skidt. Åh, så skidt. Må vi få noget musik? Åh, vi skal lige være klar, da. Nå. Vi skal lige være klar. Jo. Åh, så skal vi lige have bosseren op og sådan. Så er jeg klar. Er du klar? Ja, jeg er klar. Husk ingen ordentlig skrømbånd. Hvad for noget? Nej, ingen ordentlig skrømbånd. Der er det godt. Og vi strækker knæene. Ja. Resten skal I også huske. Er I også klar? Ja, vi er også klar. Altså, Christen, hvad vil den bolle op til? Har du jo. Jeg har assistent på. Må vi bede om noget musik? Woo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.